Et par rigtig fine, spændende fireårige. Jeg har Morten Juhl naturligvis to, som rensede godt af sidste år. Morten, hvis vi starter med First Blood, et par starter i år. Hvordan har du været tilfreds? Jamen, første gang blev der ingen start. Der slog han på en mærkelig galop der i første sving, og så kørte Bjørn bare lidt job med ham bagefter. Og sidst blev det for hårdt. Bjørn var lidt forbandet på Bo Vestergaards kørsel i løbet forinden, og det forstod jeg sådan set helt godt, så han tog en turnering med ham der, og det blev han træt på. Så valgte han at gå frem udvendigt mod afslutningen, og så var det som om, at hesten faktisk gik mere bagud end fremad? Ja, han forstod det vel ikke dernede i sidste sving, da de satte fart på igen, og brød så et spor ud i banen og lukkede et par stykker indenom. Men så synes jeg, da han fik ham rettet op, så havde han fin fart ind i mål, så jeg var sådan set godt tilfreds. Hvordan efterfølgende, hvordan har det virket med ham der? Det har virket med klar pil opad, synes jeg. Han virker rigtig stærk i træningen nu her, de par gange, han har trænet efter, og han virker, som om han er gået frem. Og planerne, er de lagt fortsat for ham? Ja, det er klart. Nu er det jo 80 prøver i Aarhus, og så er det selvfølgelig et derby derefter. Vi tager jo start for start. Du virker som en rolig træner, at det ikke lige er gået efter planen de første par starter. Ikke noget, der gør dig urolig? Nej, det er klart. Jeg var træt af, at han galopperede første gang. Sidste gang, det kunne jeg se, hvad der var. Det var sådan set helt okay, men jeg tror, han er, hvor han skal være, og det virker sådan. Omkring Frontrunner Shadow, så det uheldigt ud. Senest var blevet kørt frem til at skulle begynde at angribe, og så kom der en galop. Var der en forklaring? Ja, hun ramte sig på et forknæ. Det har hun også haft lidt problemer med sidste år, men vi havde givet hende nogle andre knækkermasjer på, og om de fyldte lidt mere, eller hvad de gjorde, det ved jeg ikke, men hun ramte sig i hvert fald på et knæ og slog på en galop, og hun så faktisk rigtig stærk ud på daværende tidspunkt, og havde jo varmt helt fantastisk godt, så det var lidt ærgerligt. Er det også planen med hende, når hun går mod Aarhus næste gang? Ja, det gør hun. Hun blev tjekket op dagen efter af dyrlægen og behandlet i et forkode, og så går hun derned. Og hvis du lige skal samle op på dem til slut, overgangen fra 3 til 4 år, så hvad har du kunne mærke her i pausen? Jamen specielt, First Blood har jo lagt sig rigtig ud og blevet en rigtig lille bodybuilder at se på. Frontrunner, der er vel ikke sket det store på, men det er vel også mest, om hun ligesom har hovedet med, fordi så har hun jo det, der skal til. Og hvad skal de to præstere i de store løb, der nu nærmest kommer på stribe, før du er tilfreds? Ja, de skal nok vinde, for jeg er tilfreds, men ej, mindre kan også gøre det. Det er klart, Frontrunner har jo en fascination, der ingen, der kan slå, men hun skal kæmpe om pladserne efter den, og First Blood tror jeg på, der er en af de bedste.